arbejdsplads. Stod jeg lidt på byen og fik et enkelt glas. Det blev vist til flere, husker ikke mere, hvor mange min sikkert tilpas. Jeg ved godt, min første forklaring var lidt svag, men jeg var da tidligt hos dig den næste dag. Sikke en belæde, da jeg stak en plæde, så fik jeg det helt glatte lag. Hvorfor spørger du altid om det, du ikke skal? Du taler som et vandfald, men stop nu lige en halv. Jeg taber min tålmodighed, men du bliver bare ved. Søndag var der fodbold, og kampen var lidt trist. Men i tredje halvleg, så blev der spillet vist. Jeg var med på holdet, og nu spørger du fjollet, om jeg så var heldig til sidst. Hvorfor spørger du altid om det, du ikke skal? Du taler som et vandfald, men stop nu lige en halv. Hvorfor kan jeg aldrig få lov at være i fred? Jeg taber min tålmodighed, men du bliver bare ved. Jeg er lidt forsigtigt, om det kan være rigtigt, så siger du i næste sekund. Hvorfor spørger du altid om det, du ikke skal? Du taler som et vandfald, men stop nu lige en halv. Hvorfor kan jeg aldrig få lov at være i fred? Jeg taber min tålmodighed, men du bliver bare ved. Hvorfor spørger du altid om det, du ikke skal? Du taler som et vandfald, men stop nu lige en halv. Hvorfor kan jeg aldrig få lov at være i fred? Jeg taber min tålmodighed, men du bliver bare ved.